og jeg er 10 år gammel. Jeg hedder Emma, og jeg er 10 år gammel. Hvad har I lavet i dag? Sunget. Hvordan har I sunget? Har det været alle sammen sammen hele tiden, eller hvordan? Synger forskellige stemmer. En synger noget andet end en anden. Ja. Nå, og så synger I sammen alle sammen til sidst, eller hvad? Ja. Nå, synes I det lyder fedt? Ja. Er det svært? Nej. Nej, det er det ikke. Nå. Hvad synger I så? Er det, ved I, om I synger første eller anden stemme? Det er lidt forskelligt. Nå. Glæder jeg til at spille koncert for publikum, eller hvad? Ja. Hvem kommer? Vores forældre. Ja. Er det sådan noget, I bliver nervøs over, eller bare spændte? Vi er lidt spændte. Spændte.